Karsten har i lang tid gået og hævet sig i skægget over den vattede naturprofil, som kendetegner børnehuset 8-tallet. Nu skal der nye boller på den økologiske suppe. Karsten har droppet skægget og er ved at træde i karakter som Darth Karsten, og snart vil han fuldføre sit ondsindede projekt om at blive galaksens øverste pædagogiske leder. De eneste, som kan redde børnehuset 8-tallet og naturprofilen, er den gæve chauffør Kurt og hans blå bus. Men er det muligt at vække ham fra hans verdensfjerne natursværmeri og forhindre katastrofen? Historien tager sin begyndelse på Karstens kontor. Hvordan hænger mig ud af halsen den naturprofil, og børnene, så kommer ind med deres vådtøj, de lugter af båler, går altid rundt og finder små insekter alle vegne. Næh, det der er brug for, det er en ordentlig rumprofil, når jeg kommer til at bestemme. Ja, hvad er der? Så er der kommet de nye børn, Karsten. Er du klar til at tage imod? Hej med jer, børn. Hej. Velkommen til 8-tallet og vores herlige naturprofil. Ud og nyde naturen. Der er meget at lære og lave derude, kan I tro. Lad os starte med en tur på fældet. Følg efter mig. Juhu! Og så gik de ud på fælden. Flyt dig, de dumme for. Du går og skider over dig. Det gider vi ikke have. Væk med dig. Væk med dig. Børn, I kan roligt komme med nu. Kom, følg med mig. Ja, kig, ikke røre for mig. Det gider vi ikke have. Sådan. Og så. Ja. Pas nu på vandpytterne. Vi gider ikke våde børn. Nej, og I bliver ved med at holde fingrene for jer selv. Ikke af det der jord og stas på jer. Sådan. Og bålet. Stor bue om bålet. Vi gider ikke børn, der lugter af røg. Ja, pas nu på. Hey, den besværlige natur. Hey, det er ikke til. Sådan. Nu kommer I bare med her. Og Karsten gik afsted ud på fælden med alle børnene. Kom nu med. Den besværlige natur. Er det nu dig igen? Du står der ikke og laver lort op med min raket. Kan du så komme? Væk med dig. Sådan, det der givet væk. Nu følger I lige med her. Kom. Hej børn. I skal da ikke være bange for noget. Ved I hvad? Prøv at se den her kæmpe raket. Er I søde og gå op i den? Raket? Kurt, hvad laver du her? Hvad så, børn? Skal I med mig? Hvad så, piger og dreng? Skal I med over og rulle? Hvad bilder du dig af, Kurt? Du skulle jo slet ikke køre bus i dag. Det er jo ikke din busdag. Hop lige op i bussen, det her det er ikke for børn. Kurt, du skulle ikke komme ud nu og afbryde mig. Hvad mener du? Jeg er jo din far. Slut dig til den mørke side. Ej, gider du stoppe med det der Star Wars pjat? Altså helt ærligt, vi er en naturinstitution. Smut, herut! Og således gik det til, at børnehuset 8-tallet kunne fortsætte med en naturprofil. Børnene lugtede af røg, blev våde og fandt små kryb ude i naturen. Karsten blev taget til noget, og efter flere timer hos Brixen har han fået et tåleligt forhold til naturen. Ja,
Der er ligefrem dem, der har set ham over på fælden klappe fårene.